Hej kryptofans, jeg er virkelig spændt på at fortælle jer om en fantastisk handelsplatform, der for nylig har fået stor opmærksomhed. Tryk på abonner og aktiver klokken, så du ikke går glip af mine kommende kryptoopdateringer. Lad os dykke ned i det. Vi kender alle til, hvor uoverskuelig kryptohandel kan være. Markederne holder aldrig pause, der er et væld af mønter, og det kan være svært at holde styr på, især hvis man er ny. Men jeg har den ideelle løsning. Denne iHandelsassistent er en total game changer. Det er som at have din egen personlige kryptoguide, der hjælper dig med at finjustere strategier og få fantastiske indsigter. Det bedste er, at du kan starte med det samme. Platformen tilbyder 300 gratis pladser til registrering, men de bliver hurtigt optaget. Det officielle link finder du i beskrivelsen nedenfor. Tag din plads nu og gør dig klar til de banebrydende funktioner. Hvad gør så denne iPlatform speciel? Den er utrolig intuitiv med en stilfuld webbaseret brugerflade, der fungerer på enhver enhed. Men det er ikke alt om udseendet. Botten benytter avancerede algoritmer til at analysere markederne, spotte tendenser og levere dybdegående analyser for at optimere din handel. Den tilpasser sig dit niveau, uanset om du er ny eller erfaren. Indstillingerne kan tilpasses fuldt ud, og du kan afprøve dem risikofrit i demotilstand, før du handler live. Den understøtter alle de store kryptovalutaer, du kender og holder af, som Bitcoin, Ethereum, Ripple, ja, du nævner det. At oprette en konto er super nemt. Besøg hjemmesiden, udfyld dine oplysninger, det tager cirka 2 minutter. Indbetal minimum 1.700 danske kroner for at aktivere din konto, og så er du klar til at starte. Der er ingen gebyr for ind- eller udbetalinger, du har fuld kontrol over dine midler, topklasse kryptering og fleksible betalingsmuligheder, uanset om det er debit, kredit eller krypto, det er op til dig. Men en venlig advarsel. Som med et hvert populært værktøj er der svindlere, der laver falske kopier for at snyde dig for dine penge. Lad dig ikke narre af disse. Den eneste gyldige kilde er den officielle hjemmeside, som jeg linker til i beskrivelsen. Brug det link og kun det link. Når du er i gang, fortæl botten, hvor meget assistance du ønsker, og lad den gøre sin magi, analysere markederne og udføre handler for at give dig en stor fordel. Denne platform er en total game changer for både nybegyndere og erfarne brugere. Så folkens, klar til at tjene nogle seriøse penge? Klik på linket i beskrivelsen og start din handel nu. Skriv en kommentar, hvis du har spørgsmål, tryk på like og forbered dig på at se de fantastiske gevinster komme indisk. Tak fordi du kiggede med, og vi ses i næste video. Bliv hængende. Farvel.